Velkommen til Formlerne bag verden. Jeg hedder Emilie. Og jeg hedder Mads. Og i dag, Mads, der skal vi jo undersøge Newtons lov. Vi skal prøve tre ting. Ja, vi skal flyve og prøve, hvordan det føles, når vingerne ikke rigtig kan bære længere i et fly. Og så skal vi... Du siger vi nu, Mads. Ja, det er nok mere dig, Emilie, der skal prøve at springe ud og være vægtløs. Ja, jeg kaster mig ud i noget lidt vildt. Så skal vi tale med en mand fra rummet. Ja, vi får rigtig fint besøg i dag. Det første vi skal, det er, at vi skal prøve at flyve. Vi skal prøve, hvordan det føles, når vi flyver et fly, som, hvor vingerne ikke kan bære flyets vægt længere. Overordnet set så er et fly påvirket af fire kraftretninger. Kraft fremad, det er motoren, der sørger for det. En kraft bagud, det er luftmodstanden. En kraft opad, opdriften for vingerne. Og en kraft nedad, som er tyngdekraften. Hvis opdriften for vingen er lige så stor som tyngdekraften, så flyver flyet i en konstant højde. Men der er det med sådan et fly her, at opdriften er afhængig af, hvor kraftig motoren er. Så hvis man skruer ned for motoren, så mister man faktisk også opdrift. Og så kan man faktisk skrue så meget ned for motoren, at vingerne mister sin opdrift, og tyngdekraften bliver større end opdriften. Og så falder flyet nedad. Det er det, der kaldes for et stall. Hvordan synes du, det føles, det her med at stalle? Jamen, jeg synes jo, at når man fløj afsted der, og så man ligesom kunne høre stallalarmen der lyde, og så vidste man godt, at nu fløj flyet så langsomt, nu kunne vingerne snart ikke bære længere. Ja. Og så lige pludselig, så vendte det jo med næsen nedad, og så gik det jo i virkeligheden ikke ret lang tid. Så begyndte vi ligesom at rette over virkeligheden. Og fordi så fløj det så hurtigt, så nu gik det egentlig fint igen. Men, men måske sådan en forventning om, at man skulle til at falde ned med et fly, bare... Måske sådan det var nok vildere, end hvordan det så reelt føles. Ja, det tror jeg egentlig. Newtons lov beskriver, hvordan noget bevæger sig, hvor hurtigt det bevæger sig, og hvor meget det accelereres. Og det hele handler om kræfter. Så snart et objekt er udsat for en kraft, vil det accelereres i den retning, kraften påvirker objektet. Et objekt, der falder, vil være udsat for tyngdekraften og derfor accelereres nedad. Faktisk er det, hvad Newtons anden lov beskriver. Et legeme med en masse, der påvirkes af en kraft, vil ændre hastighed. Men hvad nu, hvis objektet var påvirket i modsatte retning af en kraft, der var lige så stor som tyngdekraften? Men så siger man, at summen af de to kræfter er 0, eller at den resulterende kraft er lig med 0. Newtons første lov siger, at et objekt, der er påvirket af en resulterende kraft, der er lig med 0, vil enten ligge stille eller bevæge sig med en konstant hastighed. Altså vil flyet ikke ændre flyvehøjde, så længe at opdriften fra vingen udgør en kraft, der er lige så stor som tyngdekraften. Vertikalt, altså op og ned, ligger flyet dermed helt stille. Den sidste del af Newtons lov kan være lidt svær at forholde sig til. Altså at et objekt, der er påvirket af en resulterende kraft på 0, stadig kan bevæge sig. Men når vi ser på et fly, giver det faktisk god mening, hvis vi i stedet ser på den horisontale bevægelse. Flyets motor sørger for at udøve en kraft på flyet, så det bevæger sig fremad. Samtidig presser luftmodstanden flyet i den modsatte retning. Så når motorens kraft og luftmodstanden er lige store, vil den resulterende kraft være 0, men flyet vil bevæge sig, men med en konstant hastighed. Med et fly er det sådan, at opdriften fra vingen er afhængig af hastigheden fremad. Så hvis flyet flyver tilstrækkeligt langsomt, vil opdriften af vingen altså ikke være lige så stor som tyngdekraften. Den resulterende kraft vil dermed ikke være 0, og som Newtons anden lov siger,
vil flyet dermed accelereres mod jorden. Det var det, der skete, da vi stortede i T-17. Så i virkeligheden er det derfor, at fly har vinger. Det er jo for at generere opdrift. Hvis det ikke havde nogen opdrift, så ville det jo bare falde, fordi der er en tyngdekraft, der trækker det nedad. Så hvis vi forestiller os, at vi har et objekt, der ikke har nogen vinger, så, som sagt, så vil det jo falde nedad. Og heldigvis, så har vi jo faktisk sådan et objekt til rådighed. Er det mig, der skal forestille sig at være objektet, Mads? Ja, det havde jeg forestillet mig. Altså, det her havde jeg aldrig troet, jeg skulle. Det der, det skal jeg aldrig. Aldrig, aldrig, aldrig. Er du ved at være klar? Ja. Det skulle jeg så alligevel. Ej, hvor er det højt, det her. Ej, hvor er det højt. Så træk vejret hele vejen ned i maven. Lad være med at kigge ned. Så bare lidt til min instruktion. Ja. Så arm nu på den anden side, den blå kant, du holder under nu. Strækker dem ud foran brystet. Jeg holder i dig. Så har du begge hænder på kameraet. Retter det mod dig selv. Okay, pause. På det her tidspunkt, der er jeg rimelig dødsangst. Men jeg synes altså lige, det er vigtigt, at vi får helt på plads, hvad Newtons lov egentlig er, inden jeg hopper. I modsætning til fly, der har vinger, har Emilie ingen opdrift. Når hun springer ud, vil der derfor kun være én kraft, der påvirker hende, nemlig tyngdekraften. Hun vil accelereres nedad præcis med en acceleration, der svarer til tyngdeaccelerationen, og derfor vil hun opleve vægtløshed. Men kun indtil elastikken begynder at blive strukket ud, og begynder at udøve en kraft i modsat retning af tyngdekraften. Lad os håbe, at elastikken når det, inden Emilie rammer jorden. Træk vejret hele vejen ned ad maven, Alina. Kom ind på 3, 2, 1. Hej, og velkommen ned. Andreas! Jeg er lige blevet udsat for, hvad jeg ville karakterisere som det vildeste. Men nu står jeg her med dig, så jeg tænker, at du har prøvet noget, der er endnu vildere end det. Ja, det er en anden oplevelse, ikke? Fordi i hvert fald det opfra, der er blevet så langt. Man har ikke den fornemmelse af, at man falder, eller man skal til at springe ud, ikke? Og falde ned mod jorden. Ja. Så, men hvordan er det egentlig, Andreas? Fordi bliver man påvirket på samme måde af tyngdekraften, som når man er oppe i rummet? Det der med at være vægtløs i rummet, det er jo ikke fordi, at der ikke er tyngdekraft. Der er jo stadig tyngdekraft ude i rummet, i hvert fald i 400 km højde, hvor rumstationen opholder sig. Det er jo tyngdekraften, der holder rumstationen i kredsløb om jorden. Grunden til, at vi er vægtløse, det er jo simpelthen, fordi vi har så høj en fart. Vi flyver med 28.000 km i timen. Så selvom vi hele tiden falder ned mod jorden, så gør farten også, at vi flyver så langt sidelæns, at jorden når at krumme væk fra os. Så på den måde så kan man sige, at vi hele tiden er i frit fald. Vi når bare det at ramme jorden. Og det er jo i bund og grund det samme, du oplevede, mens du var i frit fald, inden elastikken bremsede dig. Ja. Som Andreas siger, er man altså vægtløs i rumstationen, fordi man hele tiden er i frit fald mod jorden. På præcis samme måde, som Emilie var, da hun hoppede ud for ca. 70 meters højde. Og det er helt i overensstemmelse med Newtons love. Står man på jorden, er man påvirket af to modsatrettede kræfter, der er lige store. Når man sætter af, bliver kraften opad kortvarigt større, men forsvinder, når man har sluppet jorden. Selv hvis man kan hoppe meget, meget langt, sker der nøjagtigt det samme. Der udvikles bare en større kraft i starten af hoppet. Læg mærke til, hvordan tyngdekraften hele tiden peger ind imod jordens centrum. Men også, at kraften er så stor, at hastigheden i hoppet bliver så høj,
at jorden næsten ikke er bred nok til, at man lander på den igen. Rumstationen bevæger sig med en konstant hastighed, så den hele tiden rammer forbi jorden og hele tiden er i frit fald. Den konstante hastighed fremad skyldes, at rumstationen ikke er påvirket af nogen kraft, som Newtons første lov siger. Hvis ikke rumstationen var påvirket af nogen kræfter, ville den bevæge sig i en ret linje. Så tyngdekraften får hele tiden rumstationen til at ændre retning og bevæge sig i en cirkel omkring jorden, præcis som Newtons anden lov siger. Det her var første gang, jeg prøver at springe bungee jump. Og jeg har en ret vild følelse i kroppen lige nu. Hvordan var din oplevelse første gang, at du blev sendt ud i rummet? I rummet, der havde det faktisk helt... Ja, det fredeligt, stille og roligt. Ja. Fordi det at være vægtløs, det er sådan en meget stille oplevelse på nogle måder. Altså, du har selvfølgelig ikke den her fornemmelse for fart, når du springer ud her. Ikke? Så mærker du luften ikke i dit hoved, jo. Og du ser jorden komme nærmere, du har virkelig en fornemmelse for fart, og så kan du mærke accelerationen. Ikke? Det er det, der sker, når du springer ud, så begynder du at accelerere, og det er det, mennesker kan mærke. Vi kan jo ikke mærke konstant fart. Så når du først er i rummet, og du er i kredsløb, så er du bare en konstant fart. Det er ligesom at være på en flyvemaskine, som bare flyver. Altså, du mærker ikke farten, fordi den er konstant. Ja. Så selvom det lyder underligt, så er det sådan helt fredeligt og stille og roligt at være vægtløs ombord på rumstationen. Okay, Mads, vi har prøvet tre ting i dag, og alle tre ting, de har gjort os klogere på tyngdekraft og vægtløshed. Og hvordan det føles jo. Ja, for mig i hvert fald, ikke? Jo. Jeg er blevet klogere på, hvordan det føles at være vægtløs. Ja, jeg er stadig lidt så god, men... Det har du, Mads. Andreas sagde, at du ikke så god, hvis jeg gjorde det. Nej, fordi du er for gammel, ikke? Det er ikke godt for hjertet, sådan noget. Jeg husker bare, det er det.